Velkommen til Pottens DIY rengøring af kaffekværn/tv-køkken. For at kunne gøre en kaffekværn ren, så skal vi bruge et stykke kaffekværn, noget materiale til at absorbere den olie, som kaffebønnerne udleder til kaffekværnen. Det er de her piller. Man skal bruge en vægt. Man skal bruge en rengøringsbørste. Og man skal bruge kaffe. Godt. Det første vi skal gøre, det er at vi tager vores kaffekværn, og så skal vi have renset selve kværnen med pillerne. Man skal bruge i stedet mellem 30 og 40 gram af det her kaffe. Undskyld, ikke kaffe, men de her bønner. Så dem kan vi lige afveje her. Bang, bang, bang. Det var 34 gram. Det er nok godt nok. Så sætter vi indstillingen på kværnen til det groveste. Det er lige en off. Derefter så stiller vi indstillingen helt ned på det fineste. Det er der hedder Mokka. Og så kører vi simpelthen en gang til. Og det er for at kunne få en længere procestid på de her piller, så de kan optage mere olie. Ja. Efter det, så kan man se, at det gamle kaffe og olien er hernede i de knuste piller. Det her, det skal man bare smide ud. Jeg har læst mig til, at man kan smide det i almindelig kompost, så det gør jeg. Og hvis man ikke kan det, så er det bare sådan der. Så skiller man selve kværnen ad. Det gør man ved at køre den her over på det groveste, helt over på off. Så kan man løfte den op. Så selve kværnen hernede, den er i to dele. Der er en del, man kan fjerne, som ser sådan her ud. Og så er der den roterende del, som sidder hernede og kvæser bønnerne rundt. Den kan man ikke fjerne. Men her kan man bruge børsten til at køre rundt hernede og komme helt godt ned. Det er en rigtig, rigtig hård børste. Og det kan godt tage lidt tid. Det kan godt tage altså, en 5 minutter eller et eller andet. Og man kan fjerne det, man kan fjerne. Det er lige for at tage de hårde rester og lige få løsnet dem, så man kan få dem med ud, når man kører kaffe igennem igen. Det kan være noget af det, der sidder her. Det kan man fjerne ved at bruge børsten. Denne her, den plejer jeg at bruge børsten på. Jeg plejer også at skylle den under vandhanen og lige give den lidt med noget vand og sæbe. Det er der forskellige meninger om, hvorvidt man skal gøre, men det tror jeg er lidt op til dem, der gør det. Man skal bare huske at tørre det rigtig, rigtig godt af igen bagefter. Når man har brugt børsten, så tør jeg med en klud hernede, også helt ned hernede omkring, og så gerne lige komme hernede omkring, ikke så meget ned i selve kværnen, altså ned til hovedet, der sidder hernede. Når man så er færdig med det, så husk at tørre godt af igen, så det er helt tørt. Fordi så når du kører kaffe igennem igen, så sætter det sig ikke. Den fugt, der sidder dernede, sætter sig ikke fast sammen med det kværnede kaffe. Og så udvikler man ikke de her hårde overflader. Det kan man nemlig godt komme til. Når man så har gjort rent med det hele, så samler man det igen. Denne her ting, jeg tager op her, det skal bare sættes lige ned. Der er ikke noget dreje rundt værk. Hvis den er lidt hård at få op, hvis man nu ikke har gjort den ren i et stykke tid, så kan man lige wiggle lidt og få den op. Det plejer at virke super fint. Nu sætter jeg bare på en eller anden vilkårlig indstilling, lad os sige filter. Så tager jeg noget kaffe. Det kommer så ikke så nøje præcis hvor meget det er.
Så har vi vores kafferums her. Der kan man lige ane lidt, at der er de her gule rester i fra pillerne. Der kører man bare lige igennem igen. Og så indtil der ikke lige er mere i, så bliver vi bare ved med at smide kaffe ud. Det plejer at tage en 2-3 skeer. Ikke vildt som voldsomt kaffeforbrug. Man kan også vælge at gå rent hernede. Og herop, der hvor den kværnede kaffe kommer ud, så kan man køre børsten op her. Det er selvfølgelig en idé at gøre det rent, inden man begynder at køre kaffe igennem anden gang. Så kører man lidt frem og tilbage. Husk at tørre af, og husk igen at bruge den en klud, men så igen tørre ordentligt af bagefter, så det ikke er vådt. Eventuelt lade den stå lidt, indtil man kører kaffe igennem. Hvis man så memorerer det her, så man kan huske det, selv når man skal sove klokken 2 om natten, så kan man gøre en kaffekværn ren til enhver tid. Selv tak.